Hej, mit navn er Jens. I dag skal vi skifte kølepasta i PlayStation. Her på undersiden der sidder nogle sikkerhedstorks. Der har en lille ligekædet skruetræer, jeg bruger til at tage dem ud med. Passer de i dag? Den her den er bare klister på. Den der, det er skruen til harddisken. Den er ude, så kan man få harddisken ud. Der sidder der en hernede under forseglingen. Wi-Fi og Bluetooth antenner. Termopastaen er tørret helt ud. Så bare noget ganske almindeligt husholdningssprit. Så har jeg noget termopasta her. Og bare et kreditkort. Så bare en god streg. Sidst kan nok lige rende ud, når det bliver trykket på. Sådan så jeg bare samler det igen. Det er sådan en, jeg tror den hedder Arctic Silver. Jeg lægger lige link i beskrivelsen. De skruer her, de kan kun komme derned til, så stopper det. Så er det spændt. Så lige blæs det værste ud. Man kan også bruge luft på dåse. Og har jeg bare en kompressor. Der sidder en nede under. Den er lidt under for på, så den vil jeg lige sætte på af kameraet.
kigger, så sidder den derinde under. Den er lidt svær at få på, og det gik. Så fik jeg skiftet termopasta ind i den, så kan den klare 10 år mere, tror jeg. Men tak fordi du så med.